og Disney Sjov kommer igen næste fredag 18.30. Klokken 20 fortsætter vores strejftog i den danske folkehumor. Finurlige og fornøjelige hjemmevideoer, krydret med skjultelefoner og ugens vits. Det er ren kage, mand. 20.30 kvit eller dobbelt. Emnerne er denne gang Napoleons felttog fra 1804 til 1815, franske vine og Eiffel og Eiffeltårnet. 21.30 tv-film fra Oxford med kriminalinspektør Moss. Han bliver inddraget i en miljøsag. 23.15 et sammendrag fra tennisturneringen Paris Open. Og 23.45 live i smat optagelser fra sommerens festival i Roskilde. Og så har vi TV-avis. Trods kraftige skænderier i dag overlevede fredskonferencen i Madrid. Parterne mødes igen søndag. God aften. TV-avisen fredag den 1. november. Begge regeringspartier går nu ind for en skrappere sortering af indvandrere, før de kan blive danske statsborgere. Nu kommer der casinospil på færger mellem Danmark og udenlandsk havn. Efter Berlinmurens fald kæmper kriminelle bander fra øst og vest om kontrollen over byen. Færre natlæger, fordi amterne skal spare. I Himmerland erstattes 5 læger af en. Første runde i fredskonferencen om Mellemøsten sluttede i dag med beskyldninger om tyranni og terrorisme. Men alligevel blev parterne enige om at mødes igen i Madrid på søndag for at forhandle videre om, hvor forhandlingerne egentlig skal finde sted. Nervepigerne kalder mange af de delegerede dagen i dag, hvor bitre personlige udfald føger over bordet mellem Israel og Syrien. The ancient Jewish community in Syria has been exposed to cruel expression, torture and discrimination of the worst kind. I could go on and recite a litany of facts that demonstrate the extent to which Syria merits the dubious honor of being one of the most oppressive tyrannical regimes in the world. لأنه مطلوب للعدالة. Wanted. هو نفسه اعترف بأنه كان إرهابيا. هو نفسه اعترف بأنه مارس الإرهاب وساهم في اغتيال وسيط الأمم المتحدة الكونت برنادوت في عام 1948 كما أذكر. هو يقتل وسطاء السلام. Så betændt var stemningen, at der opstod dyb tvivl om, hvorvidt de vigtige efterfølgende forhandlinger mellem Israel og dets arabiske naboer, et for et, overhovedet skulle begynde på søndag som planlagt. Israel ville kun have et bilateralt møde i Madrid, og derefter flytte forhandlingerne til Mellemøsten. Syrerne ville fortsætte i Madrid. Da den ceremonielle del af konferencen sluttede med flere timers forsinkelse, kunne USA's udenrigsminister Baker kun sige, at de bilaterale forhandlinger burde finde sted. Og han fortsatte. So we will do our part. But we cannot do your part. Først i løbet af eftermiddagen kunne palæstinensernes talskvinde meddele. I would like to announce that the first bilaterals will be held on Sunday in Madrid. De seneste tre dages konference ser altså foreløbig ud til at have været en succes. Det har været spil for galleriet, ikke mindst spil for tv-seerne hjemme i delegationernes hjemlande. Men fredsprocessen er ikke standset trods bedre ord. På søndag ventes det, at parterne vil prøve at enes om dagsorden og sted for fremtidige hemmelige forhandlinger. Her sent i eftermiddags i Madrid bliver der dog stadigvæk krydset fingre for, at alle vil møde op. Det bliver i så fald et endagsmøde på søndag, så rejser delegationerne hjem. Men de fleste er enige om, at de vil fortsætte et eller andet sted på et eller andet tidspunkt. Det ville få have troet muligt for et år siden. Konferencen genoptages altså forhåbentlig på søndag. Herhjemme, regeringspartierne Venstre og det Konservative er enige om at stramme reglerne for, hvornår udlændingen kan få dansk statsborgerskab. Indvandrere med en plettet straffattest eller gæld til det offentlige skal under ingen omstændighed have stemmeret og dansk pas, mener partierne. Hvis vi nu tager for eksempel narkoforbrydelser, grovere voldsforbrydelser, manddrab og lignende, her giver man jo
efter en forholdsvis kort årrække i langt de fleste tilfælde indfødsret. Og det synes jeg er for slapt. Hvad med små ting, som at have kørt for hurtigt på motorvejen? Ja, det er noget, de fleste danskere gør. Det mener jeg ikke skal have indflydelse på indfødsretten. Og heller ikke butikstyverier, smårapserier? Jo, nu går vi straks over til noget, der er værre, altså tyveri, hæleri og lignende. Der er det klart, at der skal man ikke uden videre kunne få indfødsret. 929 indvandrere får i næste uge dansk statsborgerskab af et flertal i Folketinget, som det sker 3 gange om året. Hver gang forsøger Fremskridtspartiet at forhindre, at navngivende enkeltpersoner kommer med i puljen. De har begået grov kriminalitet og fortjener ikke statsborgerskab, mener partiet. Denne gang er der 21 navne på Fremskridtspartiets liste, men Venstres retspolitiske ordfører mener, at halvdelen af de 929 er kriminelle. Det dækker lige fra at køre spirituskørsel, uden kørekort, lidt vold, og ja, der er måske også nogen, der har kørt uden cykellygte, det indrømmer jeg, men jeg er der altså. Vil det sige, at man, fordi man kører uden cykellygte, skal risikere at miste retten til den statsborgerskab? Nej, det skal man selvfølgelig heller. Og når jeg bringer debatten op, så er det mere fordi, jeg gerne vil, at vi nu